Jeg er i Grækenland lige ved grænsen til Makedonien. Det her område her på grænsen er fuldstændig fyldt op med, med flygtninge. Jeg er ærligt talt en lille smule chokeret over, hvor mange mennesker der er, og hvor længe de sidder og venter her. Dem vi har snakket med venter her i 3, 4, 5, 6 dage. Mange af dem har været i Grækenland i 14 dage, og de vil bare utrolig gerne videre. This is about 1 month ago. We are in Bay. We do not have any place to stay, to live. Do you know any facility for us? Folk er ret desperate. Der er stort set ingen mulighed for lægehjælp. Der er stort set ingen mulighed for at få noget at drikke osv. Og så skal de vente her under store temperaturer og står simpelthen i kø for at komme over til grænsen her så hurtigt som muligt.